Regnskabsbyen. Tavshed er guld. Et sponsorløb, siger du? Ja, jeg vil gerne hjælpe. Også mig. Hvor langt skal du løbe? Vi starter i Venskabsparken, og så løber vi hele vejen rundt om byen og ender op ved Rådhuset. Og det bliver mig, der vinder, for jeg er genial til at løbe. Det er lige meget, Hopse. Det handler om velgørenhed. De eneste, der vinder, er de mennesker, vi samler ind til. Kom så, lad os skaffe nogle flere underskrifter. Hvad for en slags løb? Underskrifter til hvad? De unge mennesker der løber et sponsorløb. Det er velgørenhed. Nå, super! Et sponsorløb, siger I. Tjek, ja, jeg har engang sponsorløbet. Eller faktisk ikke. Der var ingen sponsor. Det var mere bare sådan en løb. Eller måske bare nogle hop, fordi jeg er jo en kanguru. Hør. Hvorfor står du ikke for et sponsorløb, Anart? Det kunne jeg godt. Det var da en fin idé. Ja, godt set det, Bastian. Men hvad? Altså, ungerne løber jo, og jeg... Ja, jeg kunne finde på en hoppetur eller et sponsoreret. Hør, hvad med at prøve en sponsoreret talepause? Ja, jeg tror ikke, du kunne tie stille en hel dag. Det kan jeg da. Aftale. Alle lader til at ville støtte det her sponsorhalløj. Åh, selvfølgelig vil de det. På den her måde er der ingen løn til mig, når det bliver lønningsdag. Så, Kimmy, jeg betaler dig kun, hvis du kan klare ikke at sige noget hele dagen. Det går så nemt. Ikke noget problem. Alle kalder mig sludder, så tål. Ja, jeg har hørt jer tale om, at jeg snakker for meget. Det er forkert. Jeg vil aldrig kunne få posten ud, hvis jeg kun brugte tiden på at sludre. Det klarer hun aldrig. Kimmy, vær stille i en hel dag. Jo, måske. Det er for et godt formål. Godt. Det var altså en tur rundt om Venskabsbyen og så hen til Rådhuset. Okay? Ja, og jeg kommer først derhen, for jeg er den hurtigste i hele byen. Nej, nej, i landet. Nej, i verden. Hopsa, der er ingen, der vinder. Nej. Okay. Klar. Parat. Løb! Kom så! Er du begyndt på ikke at sige noget, Kimmy? Vi tjener nok mere end dig, for jeg er genial til de her sponsorer. Hopse, er du okay? Nej. Måske skulle vi få fat i Tina og Bjørn. Nej, fortsæt de to. Efterlad mig her. Jeg klarer mig nok. Men Hopse, du slog dig. Fortsæt. Fortsæt for velgørenheden. Og mig. Gør du det, Kimmy? Henter du dem nu? Det skal nok gå, Hopsa. Er der en, der har slået sin ankel? Hopsa? Afsted! Du klarer det virkelig flot, det med tavsheden, Kimmy. Det er ikke så slemt, Hopsa. Jo, det er. Det er vildt slemt. Det er en forstuvning. Kom så, prøv at se, om det går. Det går ikke. Nu kommer jeg aldrig i mål. Jeg kommer nok aldrig til at løbe igen. Aldrig. Hopsa, du har det fint om en dag eller to. Det lover jeg. Men hvad så med vores sponsorløb? Hej med dig, Kimmy. Mange tak, Kimmy. Du er ret stille i dag, Kimmy. Selvfølgelig. Det havde jeg glemt. Du må ikke sige noget. Held og lykke med det, Kimmy. Hallo? Det er nok en, der laver telefonfis. Dem er der mange af nu omstående. Folk altså. Mm.
er vist din telefon, Bastian. Hvis det er telefonfis igen. Ja, det er Bastian. Hallo? Hallo? Lad være med at spille min tid. Vi må skynde os. Martin, Mia og Hopsa gennemfører snart løbet, og jeg vil stå der, når de kommer ind. Ja, det vil vi da ikke gå klip af. Hvad siger du, Kimmy? Nu er jeg med. Gætter grimasser. Ja, det er en stor... En stor reol? Er det en film? En bog? Hvor mange ord? Kun to. Mere end to? Bestemt dig lige, Kimmy. Det brænder! Det ligner overhovedet ikke en brand, Kimmy. Jeg tror mere, det var... Det brænder derhenne. Der kommer røg op af skorstenen. Og jeg ved ikke, om der er nogen hjemme. For ingen åbnede døren, og jeg løb hele vejen herover for at sige det. Brænd! Brænd! Og så gik min stilledag i vasken. Ildebrand? Ja! Yeah! Kom så, venner! Det er denne vej. Tak, Kimmy. Du er en rigtig helt. Godt klaret, Ellie. Flot ramt, Tom. Sådan, ja, brandfolk. Men havde det ikke været for dig, Kimmy? Hvor blev hun af? Huh? Her kommer de. Flot, I to! Vent lige! Hvor er Hopsa? Han vred om på anklen. Men Kimmy hentede Alma. De har nok fået styr på det. Ja da! Men ikke helt, som vi gerne ville. Hurra for mig! Jeg gennemførte løbet! Nej, Bjørn og Tine har gjort det for dig. Jeg vidste, at du ikke kunne tige stille en hel dag. Nej. Og nu gik det ellers lige så godt. Men nu får min velgørenhed ikke de penge, jeg skulle skaffe. Du klarede det bedre end godt, Kimmy. Hvis det ikke var for Kimmy, ville det hele være gået galt. Nemlig. Tak, Kimmy. Men synd, hun ikke kunne gennemføre stilledagen. Men hvis hun ikke havde brugt sin talepause, så havde vi måske slet ikke hørt om branden. Det stemmer. Hør lige her. Hvad med, at vi giver Kimmy de sponsorpenge alligevel? Så vinder vi alle i dag. Ja. Helt ærligt, Max. Vær nu ikke så vrissen. Det var flot, min ven. Kimmy Lev! Hip, hip! Hurra! Mange tak. Tak alle sammen. Og jeg vil gerne lige sige ordentligt tak, kære venner. Det skylder jeg jer ligesom. Naturligvis. Men hvis du gerne vil gøre dig fortjent til de sponsorpenge, så kunne det være, at du skulle fortsætte med din stille dag. Suveræn idé, Bastian, for så har jeg jo også tjent pengene helt ærligt. Samtidig med, at du reddede byen fra den brand. En om den forsvundne kuffert. Lidt højere oppe. Til venstre. Nej, din venstre. Lige der. Er du klar, Bastian? Ja, det er jeg. Jeg glæder mig. Han er klar til hvad? Har du glemt det, Ellie? Bastian tager afsted på en uges ferie til kysten. Nå ja, det er rigtigt. Ha' en god tur, Bas. Undskyld, Bastian. Den smuttede ligesom bare. Venskabsbyens brandstation? Hvad? Tom? Vi har en udrykning. Det brænder på skolen. Du har sendt Tom hen på caféen for at købe en sandwich til din rejse, husker du nok. Jamen, så må jeg bare klare det selv. Kom så, hold! Halløjsa! Det lyder som... Undskyld, Kimmy!
Christian! Der er ikke... Beklager, ingen tid til snak. Lad os komme i gang. Hvis der er en brand, så kan den ikke være særlig stor. Hvor er røgen henne? Det brænder ikke. Det er en falsk alarm. Skolens brandalarm gik af ved et uheld. Godt. Der kan jo godt ske fejltagelser. Hjælp! Huh? Få mig ned! Kom og hjælp! Hvad laver han deroppe? Jo, da alarmen gik i gang, gik Hopsa i panik. Han troede, at taget var det bedste sted at være i sikkerhed for ilden. Og nu kan han ikke komme ned igen. Det passer ikke. Jeg vil bare... Hold fast, Hopsa. Vi skal nok få dig ned. Kom så, hold. Kommer straks, Bastian. Godt, Ellie. Det nytter ikke. Jeg kan ikke få den højere op. Så kan jeg ikke nå. Hjælp. Så skal jeg sidde op for evigt. Farvel alle sammen. Det har været dejligt at kende jer. Og fortæl alle folk, at jeg var tapper til det sidste. Hopsa, oppe på taget. Bare rolig, Bastian. Jeg sætter Max og Helle på sagen med det samme. Hørte du det, Max? Jeg skal bede dig og Helle om at redde Hopsa. Hvis du da ikke har mistet nøglen til Helle igen. Selvfølgelig har jeg ikke mistet den. Den er lige her i min lom. Flot. Hvad sagde jeg? Alt i orden. Jeg ved, hvor den er. Jeg lagde den på et sikkert sted i min træhytte, så jeg ikke mister den igen. Lad os komme afsted. Nødsituation? Ja, Hopsa sidder på skolens tag. Han kan falde ned når som helst. Max og Helle til undsætning. Hvor hen, Max? Hen til skolen. Hopsa sidder på taget, og vi er hans eneste håb. Held og lykke, I to. Hvad er der i vejen, Helle? Det er som om, det kilder lidt i min motor. Det var bedre. Hvad end der var i vejen, så er det vist helt okay igen. Og gudskelov for det. Det kunne være blevet et grimt uheld, det der. Godt tænk, Max. Du har et ræb. Ræb? Hvad for et ræb? Nå, det ræb. Det brugte vi til at trække et skib i land med forleden. Ja, jeg tænkte, vi nok fik brug for det. Ellie, sikkerhedsselen tak. Vær så god. Jeg kan ikke holde fast meget længere. Bare et par minutter til. Spænd dig selv fast i selen, Hopsa! Du kan godt give slip nu, Hopsa! Det var sjovt! Sjovt? Det var en utrolig dum ting at gøre. Sådan at klatre op på et tag. Næste gang brandalarmen går i gang, skal du følge brandøvelsen stille og roligt, og ikke løbe afsted alene. Undskyld. Hejsa, gik jeg glip af noget, mens jeg var nede efter sandwiches? Ikke rigtigt. Og nu kan jeg komme afsted på... Vent lidt. Min kuffert. Jeg stillede den lige der. Og der ligger mine billetter og alting i. Max, jeg har en ny opgave til dig. Okay, Buster. Det lader til, at der er en tyv på færre. Nogen har stjålet Bastians kuffert. Den klarer jeg, Buster. Halløjserbøren. Hej, Kimi. Ved du hvad? Hopsa sad op på skolens tag. Så Max og Helle kom og redde ham. Jeg havde ikke brug for at blive reddet, og jeg var ikke bange.
Jeg skulle lige til at hoppe ned fra taget, for jeg er god til at hoppe. Ikke så god til at hoppe, som jeg er. Jeg lavede altså højspring, da jeg var en lille grønært. Åh, jeg hoppede sådan her. Woohoo! Og sådan. Woo! Og så. Ikke dårligt. Men jeg er den bedste til at hoppe i venskabsbyen, for jeg... Vent lidt, Hopse. Jeg tror, at Kimmy er kommet til skade. Bare rolig, Kimmy. Nu henter jeg hjælp. Babu, babu. Det er vist ret alvorligt. Jeg tror ikke, Kimmy kommer til at gå igen. Eller hoppe. Noget. Vent, jeg henter min lægetaske. Og håndtaget er gået i stykker. Nå, det kan jeg fikse, når vi kommer tilbage. Vent på mig. Jeg vil gerne se operationen. Nå, det er vist ikke helt så alvorligt, som Hopsa sagde, det var. Han sagde garanteret, at Kimmys ben var faldet af. Hej, Max. Jeg har ikke tid. Jeg er på en meget vigtig sag. Bastian var på vej på ferie, men nogen har neglet hans kuffert. I har vel ikke set noget, har I? Nej. Nej, desværre. Men jeg tror bare, den er for strakt. Den er jeg snart forbundet. Hey! Ja, det hjælper vel nok ikke rigtigt på min ankel, gør de? Nå da da. Jeg har sørme lige opklaret sagen om den forsvundne kuffert. Du skylder mig vist en lille forklaring, Bjørn. På ære, Max. Jeg ved slet ikke noget om det. Hvordan vil du så forklare dem her? Hør nu her, Max. Det må være en misforståelse. Bjørn ville aldrig stjæle en kuffert. Nej! Altså, jeg troede, det var min lægetaske. En dårlig forklaring. Kunne den bruges, Max? Hvad? Kunne hvad bruge? Hvad snakker du om, Gi? Den kuffert! Jeg så dig og Helle tage den med fra brandstationen tidligere på dagen, da I fløj over for at redde Hopsa. Du satte den på krogen i det ræb, du har. Det er virkelig smart, synes jeg. Hvad? Hvad? Max, har du haft held med den kuffertyv? Nej. Det vil sige, det er lidt tosset faktisk. Det lader til, at Max tog den. Men fejl! Og bare rolig, Max. Sådan en fejl kunne alle have begået. Nej. Det er kun Max her, der kan begå sådan en fejl. Rundt i alle husene. Hurtigere! Kom så, hold! Træn nu til! Det er ikke noget løb, Hopsa! Hvem siger det? Hey, Kimmy! Kimmy! Jeg har byens hurtigste cykel, Kimmy! Se mig! Hoppe det høbhest! Jeg får vist brug for lidt hjælp her! Det er flot, Bjørn. Hvor har du det fra? Mit gamle gik i stykker, så far gav mig et ur. Det er oven i købet vandtæt. Pas nu godt på det. Ja, det gør jeg. Hallo, det er Tina. Hej Kimmy. Hvad kan jeg gøre for dig? Jamen dog. Alvorligt. Okay, vi er på vej. Bjørn! Kimmy, er du der? Ja, det er Bjørn. Hvor er du? Okay, forstået. Hvor slemme er skaderne? Okay. Skrammer og mærker. Intet problem. Vi ses om lidt. Hej. Skrammer og mærker? Hun fik det til at lyde som 100 styrt, da jeg talte med hende. Typisk Kimmy. Jeg har lavet varm morgenmad til mig selv i dag, Timba. Nej, beklager. Det er morgenmad til én, er jeg bange for. Jeg skal nok skynde mig. Så I kan jo nok forestille jer, hvordan det var at se en bunke af cykler og børn liggende hulter til bulter. Så jeg sagde til mig selv, jeg får brug for lidt hjælp. Så jeg ringede op. Hvad? Du klarede det flot, Kimmy. Mange tak. Nu kan vi godt klare resten, ikke også, Bjørn? Yep. Alting er under kontrol. Ja,
Hvis I er sikre. Ja, smut bare, Kimmy. Og tak igen. Ja, tak, Kimmy. Tak. Hej, hej. Farvel. Sådan. Oh, kan jeg godt rejse mig? Det håber jeg. Nå, vær nu forsigtige alle sammen, og se jer nu godt for. Det gør vi. Og især Hopsa. Vi ses. Hej, hej. Hej. Hå? Se her. Et ur. Jeg tror, det er Bjørns. Han havde sådan et på. Vi må aflevere det. Kom så. Okay. Hvilken vej kørte Alma? Kimmy! Kimmy! Så du, hvilken vej Alma kørte? Den vej til hospitalet, tror jeg. Okay. Denne vej. Vi ses senere, Kimmy. Vær nu forsigtig. Jeg kan simpelthen ikke klare mere drama. Sådan. Færdig. Ret godt klaret. Nej, bliv der, Bastian. Jeg ringer til Tina. Nej! Hvad er der sket? Mit ur! Det er væk! Måske ligger det på gulvet? Ikke min side. Tina her. Hej, Tom. Okay, bare hold ham i ro. Vi kommer straks. Hvad er der sket? Bastian er faldet. Nej. Hvornår havde du sidst uret? Jeg havde det på, da jeg hjalp Mia og Martin. Så er det der nok endnu. Prøv Max. Han kan hente det. God idé. Okay, Bjørn. Det gør jeg. Jeg kører straks derhen. Jeg har ikke tid til at snakke. Jeg skal finde Bjørns ur for ham. Det brænder! Det brænder! Brænder det? Hvor? Nej. Det er Tanita. Jeg har et job til jer. Okay, Tanita. Vi kører nu. Bare rolig, Bastian. Tina er på vej. Der er hun allerede. Bjørn har ikke. Der er slet ikke nogen. De er nok blevet kaldt ud igen. Lad os prøve politistationen. Hvorfor skulle vi det? Fordi det er der, man afleverer fundne ting, er det ikke? Godt tænkt, Hopsa. Kom så. Skulle vi ikke sætte lidt fut i sagerne, hva' Jule? Okay. Måske ikke. Har I set Bjørn? Han er på brandstationen! Intet ur i syne. Hey, Kimmy! Halløj, Mats! Hvad så? Jeg leder efter Bjørns ur. Han tror, han har tabt det her. Har du set det? Nej, men det har jeg ikke, men det har Martin og Mia måske. Ja, dem tog Bjørn sig nemlig af. Jøsses, ikke en redelighed. Da jeg så det, sagde jeg til mig selv. Jeg sagde, Kimmy, sagde jeg. Sagen er, Kimmy, at jeg må finde dem i en fart. Ved du, hvor de tog hen? Ja, det sjove er, at de også ledte efter Bjørn. De tog hen på hospitalet. Godt. Tak, Kimmy. Vi ses. Ja, det var så lidt. Du er heldig, den bare for strakt. Ja. Tak. Jeg skal nok passe bedre på. Nå, jeg gad nok vide, hvordan det går hen hos Max. Du kan køre med os derover, hvis du vil. Bjørn! Bjørn! Her er heller ikke nogen. Hvor er alle folk henne? Det er en lang historie. Men Bjørn og Tina er henne hos Max. Der er en brand, og de tog Bastian med sig. Tak, Raff. Bjørn! Bjørn!
Det er vist sagen om den forsvundne ræder. Åh. Oh. Bjørn, hej. Det er Max. Hvor er du? Uden for dit hus. Hvorfor? Hvad laver du der? Det brænder! Hvad? Det var for sjovt. Det brændte faktisk, men det gør det ikke mere. Tom og Ellie har slukket det. Det er ikke spor sjovt, Bjørn. Hvad skete der? Ja, det ser ud som om, der var noget tændt. Max, lavede du mad i morges? Åh, ja. Det gjorde jeg. Åh, bliv der. Så kommer jeg nu. Hvad fandt du mit ur? Max? Bjørn, endelig! Vi har dit ur! Shh. Tak, Martin. Det er super. Men far må ikke vide, at jeg tabte det. Nej! Alt er fint, Max. Ingen skader. Kun en brændende stegepande. Sådan. Åh, den er slukket. Hey, tak, Ellie. Du fandt det. Buster må helst ikke vide, at han tabte det. Hey, det går lige op for mig, at i dag og bare i dag har lægeholdet hjulpet på brandstationen. Rigtigt. Brandfolkene har hjulpet her på politistationen. Og politiet, ja i hvert fald dig, Max, har hjulpet lægeholdet. Hvilket bare viser, hvordan folk i venskabsbyen alle sammen hjælper hinanden. Det er rigtigt, for vi fandt Bjørns ur. Så lad os råbe hurra for os alle sammen. Hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra!